håndbold-EM i januar taber Østrig mod det danske hold, og 3 uger senere vinder det tyske landshold over Østrig. Hvem holder man egentlig med efter at have boet i Østrig i 4 år? Jeg synes, det er svært at sige, hvad man holder med, hvis man har en forbindelse til alle 3 lande. Jeg føler mig hjemme i alle 3, men på forskellige måder. Jeg kan se, at du har en tatovering på venstre underarm. Der står lykke og håb på dansk, men hvorfor ikke på tysk, Anne? Jeg har faktisk 7 små tatoveringer, og 3 af dem er på dansk. Jeg synes, det var en god vej på at vise, hvem jeg er og hvor jeg kommer fra.